kan lide, så er det hygge. Optager vi? Kære Danmark, jeg er indvandret fra Syrien hertil. Der tilbragte jeg de første 11 år af mit liv. Og jeg svæver ved den hellige grundlov af 1849, at de første ord, der kom ud af min mund, var rød grød med fløde. Jeg har i sandheden altid vidst, at jeg var dansk indeni, men brun udenpå. De sidste 40 år har jeg boet, uddannet og arbejdet i Danmark. Og alligevel møder jeg ofte den holdning, at mine holdninger skal sidde i min hudfarve og min baggrund. Og til disse mennesker siger jeg, nej, nej og atter nej. Danmark er mit fædreland. Og jeg har på det sidste ageret som en slags muslimsk whistleblower. Det er mig, der fortæller jer, hvad muslimerne i virkeligheden tænker. Alle de andre holder jeg for nar, men ikke mere. Nej, nej, nej og atter nej. Der er nogen, der tror, at mine holdninger skal sidde i min baggrund og min hudfarve. Nej, nej og atter nej. Det er ikke fordi, jeg er brun, at jeg er interessant som politiker. Det er ikke fordi, at der er nogle højreorienterede mennesker, der har brug for en brun mand til at fortælle dem, at deres holdninger er okay, og at de ikke er racister, at jeg er interessant. Nej, nej og atter nej. Folk stemmer på mig, fordi jeg er en visionær politiker. Aldrig før har en dansk politiker stiftet så mange partier, som jeg har. Og så senere hen forladt dem igen. Jeg har på den måde gjort det danske demokrati mere bredt. Kære, elskede Danmark og danskere. Vores land er i alvorlig fare. Og det er muligvis for sent at redde vores land fra den muslimske invasion, medmindre jeg gør noget. Men kære danskere, faren står ved vores grænser. Vi er i dag blevet advaret af Europol. Tusindvis af uledsagede flygtningebørn er forsvundet! Nej, nej, nej! Og er der nej? Hvis du også er bekymret for de mange børn, der kommer herop og tager dit arbejde og din kæreste, som vil fjerne svinekød fra vores kantiner og indføre fredagsslik hver dag, så stem på mig. Nazi Kader. Den eneste, der kan redde os fra den muslimske invasion.